Tina, eller er det en? Okay. På fjerdepladsen med en enkelt tidsfejl på 1,7 sekund, Sara Mæklin og Miko. Og en fjerdeplads til Sara Mæklin og Miko. På femtepladsen skal vi se Knud Christensen og Freja. Freja, som havde en enkelt nedrivning. Eller værvning, eller noget var galt. På sjettepladsen, også med en enkelt fejl, Maj-Britt F. Johansen og Foxon.